Velkommen til. Nu er det så 4 år siden, at jeg gik i gang med de her Let's Play og One Credit Complete videoer. Hvis vi skal kigge på nogle af de helt store ting, der er sket siden sidste gang, så er det blandt andet, at noget som jeg synes, der er stort, er at Twin Galaxies har skiftet ejerskab. Så nu er det en gut, der hedder Jace Hall, som er kendt inde i gaming communityet, som har overtaget det. Og jeg synes, de har gjort nogle meget positive ting for at gøre Twin Galaxy til noget bedre. Blandt andet har de fjernet det her med, at der skulle være brugerbetaling for submissions. Så det er nu, i stedet for at verificerede brugere, du bliver simpelthen verificeret med navn og adresse. At du siger god for, at du er den, som du siger, du er. Og så er det så spillerne i fællesskab, som vurderer de her performances og godkender dem til at blive optaget i Twin Galaxies database. Det synes jeg, det er rigtig godt. Og i den forbindelse, der holdt Michael Trier, også kendt som Muerto, et World Record event i Skuret, The Shed. Og der var vi nogle stykker, som prøvede at sætte nogle forskellige verdensrekorder. Blandt andet Kim Kanonarm var der gjort et forsøg på plates, og jeg selv lavede et forsøg på Metal Slug, som det så lykkedes mig at slå i februar 2015. Så jeg er nu Twin Galaxy verdensmesteren i Metal Slug, så det er ret stort. Og så en sidste knap så fed nyhed, det er desværre, at Thomas Høgsgaard, også kendt som Donkey, eller Thomas THC, eller bare hans initialer, THC, desværre ikke er blandt os mere. Rigtig fed personlighed, jeg kender ham siden 2008, kender ham igennem spilmaskiner, har været til forskellige arrangementer, som jeg selv har stået for, men også som Michael Trier har stået for, hvor jeg har mødt ham. Jeg synes, han var en virkelig fantastisk personlighed. Og nogle af hans yndlingsspil, det var Centipede, Millipede, Berserk og Frenzy. Han er desværre ikke iblandt os mere. Og han er savnet. Det er han virkelig. Men hvis vi skal se lidt mere personligt på mig, hvad jeg har lavet de sidste års tid, så havde jeg jo fået et fantastisk game room. Jeg har bygget en classic controller, 4-vejs joystick, en stor motherfucker kasse som til pinball, og så en trackball, som virker fantastisk med MAME og PC-spil og pinball. Så har jeg deltaget i en ny dansk podcast, der bliver lavet. Det er nogen, eller jeg er vel en del af det, det kalder sig videogamers.dk, Videogamers podcast, hvor der er sådan, der bliver snakket om løst og fast. Der er blandt andet nogen fra nogle lokale retrospil forer, og der er Teddy Boy Blue, som er kendt på spilmaskiner, men også for hans YouTube-kanal, og Thomas Mikkelsen, også kendt som Consulting. Jeg mener, det er Consulting. Også en YouTube-kanal, og han har meget med, han viser hans samlinger, og han laver også Let's Play-videoer, og det hele er på dansk, så det er også fantastisk. Men så simpelthen, man samles, og så laver vi de her videopodcasts, som på sigt også kommer op som almindelige podcasts på dansk, hvor man snakker om retrospil, eller også nyere spil, men hvor man tager forskellige emner op. Det har faktisk været rigtig sjovt. Så har jeg deltaget i min første SSKT, Sydsjællands konsoltræf. Jeg er ikke helt klar over, hvor mange år det har kørt endnu. Men det er også retrospilsfolk fra forskellige forer, som så samles en weekend, og så bare giver den gas med alle mulige forskellige spil og sådan noget. Og der er nogle kendte ansigter, der er nogle folk, som jeg har mødt før, blandt andet Kenneth, også kendt som Hanky. Han har holdt nogle events op ved ham selv, typisk omkring jul. Og så det er også bare sjovt at så mødes med folk igen.
i den forbindelse, der lavede jeg et oplæg, Shoot 'em Ups 101, kan man sige. Jeg kan godt lide bullet hell shooters, så jeg er måske ikke den ekspert, men jeg ved det noget om det, og kan regne nogle af de der scoresystemer ud og sådan noget. Så der gav et lille oplæg om sådan, hvordan man kommer ind i genren, hvad for nogle teknikker man kan bruge og sådan noget. Det var faktisk meget sjovt. Og udover det, så har jeg synes ikke, jeg har lavet så mange videoer, men da jeg lige kiggede historikken igennem, så har jeg lavet 33 videoer siden sidste gang. Dog kun 2 Let's Play videoer, så måske er jeg lidt i underkanten, fordi det er jo dem, hvor jeg snakker mest i og fortæller om ting. Men efter det her rekordforsøg, så blev jeg virkelig grebet af det her Twin Galaxies og verdensrekorder og sådan noget. Så har jeg faktisk lykkes mig at lave 20 Twin Galaxies verdensrekorder, hvor den største, synes jeg, er Metal Slug. Men så har jeg også et par stykker på Xbox Live Arcade med Paperboy og Contra. Og så en masse Mr. Driller og Outrun 2. Og det rendte så op i 20 stykker. Men jeg skal prøve at se næste år, om jeg kan få nogle flere reelle arcade highscores. Og der har jeg set mig lidt lun på Outrun, så jeg ved, at Michael Trier han har en Outrun-maskine, så der kunne jeg virkelig godt tænke mig at slå verdensrekorden. Og hvis man skal kigge lidt fremad i fremtiden, hvad der er udsigter til, ja, så skal jeg desværre flytte, så jeg skal sige farvel til mit fantastiske lille 6 kvadratmeter game room. You fill up my senses like a night in a forest, like the mountains in springtime, like a walk in the rain. Ja, desværre. Intet var evigt, men jeg må se, om jeg kan få stablet et eller andet på benene på min nye adresse, som bliver en gang i efteråret. Men udover det, så vil jeg skrue op igen for videoer. Prøv at se, om jeg kan få lavet nogle flere Let's Plays. Nogle mere informative videoer, for eksempel Shoot 'em Ups 101 til Bullet Hells. Kig på, hvad man kan gøre, hvis der er, så man ikke har plads til arcade-maskiner, og stadigvæk elsker arcade-spil, men man ikke dur til alt det der PC og MAME og for alt det der setup. Hvad der er muligheder. Jeg har nogle idéer til også nogle små videoer, så nogle hurtige tips og trick videoer til klassiske arcade-spil, så man hurtigt lige kan se, det her spil ser interessant ud, hvordan er det nu, man spiller det, og så kan man lige gå ind og kigge, okay, det er sådan, at man gør det, sådan, at man scorer point og sådan noget. Så det kan også være, at der kommer noget af det, og så kommer der forhåbentlig nogle flere byggevideoer, fightstick, modding videoer og sådan noget, og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan få slået nogle flere verdensrekorder. Og så lige for at runde af, så plejer jeg jo altid at have med, hvad for nogle af mine videoer, der er de mest populære. Og det er jo ikke fordi, at mine videoer får sindssygt mange views, men der er noget, jeg har lagt mærke til, og jeg kan ikke helt begribe det, men de populære videoer har, det er top 10 videoerne, som jeg også synes, det er meget sjovt at lave. Og så, racervideoer, hvor jeg kører Outrun 2, Daytona og sådan noget, Sega Rally. Folk er helt vilde med det. De får mange views. Men noget, som er meget mærkeligt, det er, at med mine Let's Play videoer, en som er lidt over et år gammel, og som jeg ikke ser som sådan en synderligt specielt spil, det er 18-wheeler American Pro Trucker til Gamecube, som jeg lavede en video af. Og den er simpelthen bare den mest sete af mine Let's Play videoer. I forhold til, ja, bare views, men super meget i forhold til den tid, den har været op. Så det er 18-wheeler først, og så Wonderboy, og så Donkey Kong. Meget skørt. Men jeg håber, at hvis I kunne lide den her video, I lige klikker like. Måske smid en kommentar om, hvad I godt kunne tænke jer at se, at jeg laver i fremtiden. Og så subscribe, hvis I ikke har subscribed. Og så håber jeg, at I kigger med i fremtiden.